Jeg læser til bioanalytiker her på Aarhus, i Aarhus Campus. Og det gør jeg, fordi at det lød meget spændende. Og så meldte jeg mig til uddannelsen og kom ind. Studiemiljøet herude er meget bredt af gruppearbejde, synes jeg. Jeg er selv blevet lidt overrasket over, hvor meget gruppearbejde og hvor meget socialt samvær der egentlig er. En netdag, det er, hvor folk, der kommer langt væk fra Aarhus, eller som bliver forhindret i at komme ind på skolen, kan følge undervisningen derhjemme over computeren. Så har vi et program, der hedder Via Meeting, som vi kan koble os på, og så invitere vores lærere, og så kan vi så se, hvad der foregår i klassen, og stille spørgsmål over det. I kan også høre, hvad vi siger. Hvis vi gennemgår spørgsmål, så kan I høre, hvad vi svarer, og vi kan se, hvad I svarer. Vi har laboratorieøvelser på skolen også. Det der er laboratorieøvelser, det er rigtig godt, fordi at så får man ligesom prøvet det, i stedet for at man kun læser om det. Så får man det i hånden, og man får lov til at arbejde med det. Der er meget praktik på uddannelsen. Som regel så ligger der nogle praktikuger inde i et modul, som er på i alt 10 uger. Og det kommer sådan lidt i bidder. Altså det er ikke kun en lang periode, man har i praktik, og så en helt lang periode med teori bagefter på skole. Hvor det jeg godt kunne lide i uddannelsen, det da vi startede på modul 1, der havde vi et introforløb på en 4 uger, ud af de 10, som hele modulet er. Og så de efterfølgende uger, der var vi så i praktik, hvor vi så blandt andet havde en dag på hver afdeling, hvor vi så fik et indblik i, hvordan de forskellige specialer var, så man fik et rigtig godt indblik i, hvad for noget arbejde der, men den er ud med at være. Nogle sygehus har jo ikke alle specialer. Der er biokemisk og mikrobiologisk. Biokemisk, det er den største. Det er den, som den uddeler flest praktikpladser. Ja. Og mikrobiologisk, immunologisk, patologisk og nuklearmedicinsk. I forbindelse med det med praktik, der har vi også mulighed for at kunne søge praktik i udlandet, hvis det er, vi ved det. Ja, der er et samarbejde med Tasmanien i hvert fald, hvor man kan komme ned og være. Det er så 2 moduler, så det bliver så et semester. Man kan også blive bioanalytiker uden grænser bagefter, så man hjælper i humanitære organisationer. Altså det, at huset er så stort, og man har flere uddannelser samlet, det synes jeg er rigtig godt. Fordi så får man ligesom de forskellige professioner tættere på. Nu har vi lige haft et tværprofessionelt modul, hvor vi skulle arbejde sammen med både sygeplejersker, ergoterapeuter, fysioterapeuter og ernæring og sundhed. Det afspejler jo også lidt, hvordan vores hverdag bliver, fordi vi skal kunne arbejde sammen med de andre sundhedsprofessioner ude på sygehusene. Så vi har jo også nogle fester sammen, hvor man har mulighed for at snakke med nogen, som laver noget andet end en selv. Bioanalytiker er jo en professionsbachelor, så du kan jo gå ud og arbejde lige så snart du er færdig. Og så bliver man ansat efter de 3,5 år. Så bliver man ansat på som regel på sygehus. Nogen kan også komme ud i almindelig lægepraksis, og så er der nogen, der bliver ansat på facilitetsklinikker. Så kan man læse videre. Der er også videregående uddannelser til sundhedsfaglig kandidat, for eksempel, kan man læse, når man er færdig som bioanalytiker.